Så er jeg i gang med min første videoblog her fra Kina, som skal forhåbentlig begynde at blive en serie. Jeg har optaget lidt forskelligt rundt omkring ude i marken. Noget har der været godt, noget har ikke været så godt, så det bliver nok lidt med, at jeg klipper lidt i det, og så viser jeg de bedste ting, og måske uploader noget andet på et senere tidspunkt. Men den første her, den kommer til lidt at handle om noget af det første oplevelse, jeg havde, da jeg lige var kommet over. Det var, at jeg var med til et bryllup, og jeg var ude at besøge en familie, Sailors familie, som en af company-owner i den her virksomhed, som jeg arbejder for, Yukin Sport herovre. Var jeg så heldig at komme med hjem til ham, for at se, hvordan hans familie boede, og det var en stor oplevelse, hvor vi prøvede så et te-ritual. Det var også spændende. Men I kan jo selv lige høre, hvad jeg havde at sige sådan nogle dage efter min oplevelse der. Det var spændende i hvert fald, det synes jeg. Det er ikke hver dag, tror jeg, at man kommer til et kinesisk bryllup. Der er der fuld knald på. Ja, og så må I hygge jer. Hej. 2-3 timer. Byen er kendt for deres rige mennesker og deres forretningsforbindelser. Skal jeg lige finde den navn her. Wenzhou hed byen der. Vi skulle hen og besøge Sailors familie. Og det var jo en rigtig stor oplevelse, for det er første gang, jeg sådan rigtig blev inviteret indenfor en kinesisk familie. Og det er noget specielt, må jeg sige. De var rigtig søde og åbne, og de ville helt vildt meget gerne vise mig det hele. Men så er der jo bare lige det her med sproget. Der er ikke meget engelsk, de overhovedet kan snakke, så det er lidt svært at kommunikere. Men hvad gør man det? Så har de jo sådan en rigtig lækker tradition, kineserne, ikke? Når gæsterne de kommer, så gælder det om for verden om at drikke gæsten hammerfuld. Og det er, første dag der skete det ikke sådan rigtigt, fordi vi skulle videre til et bryllup. Men før vi kom til at drikke der, så prøvede jeg også noget, som jeg synes var meget mindesværdigt. Et te-ritual. Sådan nogle te-ritualer, de skulle være 5-6.000 år gamle her i Kina. Hvor hver familie og hver tehus, de har nogle specielle former for ritualer. Nogle er så lidt ældre end andre. Så, hvad hedder hans... Sailors. Sailors spiller lige fodbold med nogle af børnene her i parken. Sailors onkel der, han stod så for ritualet. Han havde sådan en rigtig fin tebord. Så det var sjovt. Og noget rigtig godt te. Det er lidt noget andet end det i Danmark. Men hvorfor vi ikke lige blev fulde i første omgang til første frokost, det var fordi vi skulle til bryllup. Og det er, det må jeg også sige, det er jo fandme, nej, I må jo ikke bande. Det er jo også sådan lidt, det var der gang i. Det er noget helt andet end i Danmark. De har sådan 3 faser af brylluppet. Først så er de vist hjemme ved familien og hilse på hinanden og se sådan noget. Så kører de lidt rundt, og så mødes de op til sådan et stort arrangement. Og de inviterer rigtig mange mennesker. Det er ikke så stort som en indisk bryllup, men det er tæt på. Den her, den var der 500 til. Og der var bare gang i den. Det var lidt ligesom en event. En eller anden med noget klubaften, et eller andet. Musik og du ved, podie og catwalk og total liret kameraudstyr med kæmpe storskærm og koncerter og så selvfølgelig også et frisbee show. Og folk de drak sig mega i hegnet. Ham konferencen, han stod for at lave drikkeleje sammen med de små piger, og ja, de gik helt badullas. Meget sjov. Og så med maden der. Jeg har da prøvet mange gange at være steder, hvor man får rigtig mange forskellige små retter. For eksempel i det nordlige Spanien, i Baskerland, der er de rigtig gode til at lave rigtig mange dejlige retter. Men her er du helt vild. Jeg tror, da vi startede, var det 4 timer, vi var derinde. Og i 4 timer blev de ved med at servere alt muligt mærkeligt. Alt muligt fra lækker krabstyr til hummer, til foie, til gris, et eller andet, og men der var så mange forskellige ting. Så jeg fik virkelig afprøvet mine grænser inden for
af det her med at bare spise løs alt muligt, jeg ikke ved hvad er. Men så var der også lige det show, jeg lavede der. Det gik meget godt. 5 minutter, uden at miste disken. Men og så var der det, jeg fik jo ikke noget at prøve det, ikke? Og hvad det hører nu. Jeg havde ikke mulighed for at træne op til det. Så det. Men om aftenen, så skulle vi også på VIP-klub. Igen var det samme med, at på de her VIP-klub, så sætter man sig ind i et rum der, og så havrer de bare igennem igen. Altså går helt amok, privat og giver en fuldstændig gas. Lidt ligesom, man kan næsten sige det gode gamle dage, når der var en, der har fået lov til at være alene hjemme, og så invitere alle mennesker over, og så det går over gevind. Lidt ligesom det. Men her betaler de sig bare for det, og får lov til at gå over gevind. Ja, så den der dag slut der, det lørdag, så vi kommer hjem til familien. Vi tager det stille og roligt der. Det er om søndagen. Vi tager ud og laver en workshop om morgenen. Den er ikke så god, da vi kommer hjem ved en 3-tiden, og den workshop den er 8:30. Så kan man selv regne ud, hvorfor. Det er ikke sådan helt optimalt. Men om aftenen, der skal vi så spise igen hjemme ved Sailors, som er en af kompagnoner til den virksomhed, jeg arbejder for. Familie. Og så skal jeg lige love for, at vi får drukket nogle øl der. Jeg tror, vi sidder en 4-5 mand, og så drikker vi 24 liter, halv liter Budweiser. Og tre af dem, de drikker. Måske 4-3, ja. Og han havler bare øl med ham her, fætteren. Så det var da lidt af en oplevelse. Så det var godt, da den sidste øl var færdig, så tænkte jeg, yes, så er der ikke flere øl.